Vi får besøg af onkel Sofus. Han er en bror til onkel Anders. Han kommer helt over fra Amerika. Han er en dum snegl. Ja, han kan ikke lide børn. Men det kommer han til. Der ligger Tivoli. Ja, selvfølgelig ligger Tivoli der. Hvorfor skulle det ikke ligge der? Der er ingen, der regner med det. Jeg siger, der er ingen, der regner med det. Ja. Han ligner dig, onkel Anders. Ja, jeg synes, han har skæmmet sig. Det gamle liv. Du var lille, Ole. Nej. Yes. Nu skal jeg komme efter dig. Nå, så hælder ud den friske luft. Der er jo ikke til at trække vejret. Så lad være og træk det. Så. Det er rigtigt, hvad Ole siger. Så? Hvad siger han? Han siger, at du er en dum snegl. Jensen! Jensen! Nå, lille Jensen, hvad har de gjort ved dig? Er du fra forstanden, dreng? Hvad har du at lave her? Jeg har ikke lavet noget. Nå, ikke det. Nej, jeg forstår godt, du skal hjem og læse. Den eksamen betyder så meget for os to. Ikke? Jo. Jeg skal sørge for, at du kommer til at spille den prinsesse, om jeg så skal købe hele skolen. Hvad kan sådan en skole stå i dollars? Jeg har forresten en ring til dig. Og så nilende. Har vi fået lovet noget til? Og lovet? Ja, det kan man godt sige. Hvorfor skulle jeg have gjort det? Fordi jeg spiller prinsessen. De er sure, sagde Remen om Rønnebæren. Åh ja, mange tak her. Tak. Vil de vende skalopere op ad trappen? Nu er jeg et skib i mægtig storm. Jeg er sliver til sindefald. I hvad skal vi lege? Hele huset dig hjem. Der er ingen grænser for, hvad vi to kan. Hvor er Per? Her. Hvor skal du hen? Ud med de andre vikinger. Der er nogen, der skal mugles. Ind på gongongen, så de mister fasonen. Gulvet alle mand, her er kobøvvalg på farmen. Så I ringer, så I spring. Vi er spring. Vi kommer snart på dette teater. På gensyn.